Hej og velkommen til dagens program. Dette skal handle om naturkatastrofer, hvilket vi vil gå lidt dybere ind i. Vi siger så i dag, at vi har noget om Thailand, hvilket er et rigtig, rigtig spændende emne. Og der er nogen, der har sendt nogle videoer ind til os, som gerne vil vise os noget fra den gang, der var en tsunami. Først skal vi se et hjemmelavet forsøg, som Johanne lige vil starte. Ja, nu optager vi. Vi kan jo godt have ret. Ja. Det går. Værsgo. Okay. Der ser over. Jeg vil lige så stille. Jeg vil lidt mere vand i, og så lige så stille, så når du får det der på den bølgeeffekt, ikke også? Så skal vi have det. Hvad er hun se? Prøv lige at være. Jeg tager dig på. Du kan ikke se den. Hvad så? Sådan der. Vores arbejde er Tsunami-film. Sådan så det ser ud af. Og det er lavet af Cecilie Pedersen. Ja, sådan. Og Johanne Gård. Og det er et projekt, som vi skal lave til... Det var så det første klip, som vi har fået sendt herind. Og det var om en tsunami, en hjemmelavet tsunami, som ikke lige gik efter planen, kan man sige. Og nu går vi ind på en ny, vi går ind på den næste, vi har fået til sendt os. Og den er fra den rigtige katastrofe i Thailand. Og nu må vi vente på, at den kommer. Den skal nok komme på et tidspunkt. Og nu vil lige være der. Ja, det ved jeg ikke, Johanne. Bare gå ind på en. Nu kommer den vist. Og vi skal lige se, om vi kan få den i fuld skærm. Og det kan vi desværre ikke, så vi er nødt til at gå ud. Ja, sådan der. Plötsligt så försvann allt vatten och nu så står alla båtar som ni ser här helt strandsatta och vi kommer inte komma iväg om vi inte har en av de få båtar som vi lyckas putta ner. Och de säger att de aldrig haft det här problemet tidigare, att vattnet försvann ungefär 20 meter ner på 2-3 minuter. Så nu ska vi försöka ta och hitta en annan båt här. Och Sara, hon ser glad ut ändå. Ja. Men mot, vad heter den? Stallen? Puttrami eller något sånt där. På 20 sekunder så kom det ungefär 4 meter vatten. Helt jävla sjukt. Vi hann liksom knappt ta oss upp på stranden innan. Det här är helt sjukt. Men det är kul. Jävlar. Det här verkar... Oj, jävlar. Ja. Nu måste vi nog bli den här stranden, tror jag. Hej då. Du sa att vi fick kvar andra sidan. Jag har den här. Översvämning på Pippi. Kom så. Okej, kom igen. Spring fort som fan. Spring. Spring andra sidan. Jag har så riktig jävla översvämning. Jag har inget här. Upp på andra våningen. Nej, hitåt. Inget tält. Kom igen så. Ja. Gå, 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 gå. Gå bara. Så.
Det var så, hvad vi havde af film, som vi har fundet på YouTube, hvilket vi har gået ud fra, hvor vi har lavet vores projekt. Ja, og nu vil vi gerne lige fortælle lidt om, hvordan det skete. Eller hvor mange der blev dræbt. Og alt sådan noget. Når det er... Venlig. Det skal jo ligesom først fortælle, når vi skal fremlægge. Nå jo, det er rigtigt. Det gør vi. Farvel. Farvel. Hej hej.